Hej med dig. Vi skal kigge på bier i dag. Det har vi gjort mange gange. Men i dag der skal vi lige have tjekket, hvordan det går med de bier, som vi har givet oxalsyreplader ned ovenpå. Men inden da, så siger jeg lige tak, fordi du kigger med. Og hvis ikke du allerede følger os på kanalen, så er der plads til, at du gør det. Og når du gør det, så kan du lige klikke på klokken og klikke på alle. Så får du også besked, når vi lægger noget nyt op. Og det kunne måske være interessant her de næste uger. Fordi vi har jo haft lidt snak om at lave vinterkursus. Altså snak om bier hele vinteren, for at blive klar til at passe bier næste år. En form for begynderkursus. Måske også noget, der taler til nogen, der har bier, ikke måske har haft det så længe, eller bare gerne vil prøve at høre om den strategi, som jeg bruger. Det hele kommer ind i kurset. Der bliver cirka 14 lektioner hen over vinteren. Men alt det kommer der mere information om, både her på kanalen, men også på vores Instagram. Vi har en Instagram, der hedder Johns Biavl, ligesom her på YouTube hedder det Johns Biavl. Og der vil vi lægge ting op, så du kan altid holde dig opdateret på, hvad vi laver, både herinde på YouTube og på vores Instagram. Men nu skal vi jo til at kigge på bier. Og det der fokus i dag, det er jo varroabekæmpelse. Varroamiden, den har været i Danmark siden 1990'erne. Og til at begynde med, der havde man en strategi om, at den skulle udryddes. En sjov strategi egentlig, fordi naturen er ikke så nem at udrydde. Og ved I hvad, det sjove er, at lige netop i år, for første gang har de konstateret varroamider i australske bier. De har ellers holdt sig fuldstændig fri for det. Men nu er der altså nogen, der har fået slæbt varroamider med til Australien, og de slår bifamilier ihjel i bunkevis derude for at udrydde varroamiden, så den ikke skal indtage hele Australien. Jeg tror, det er en tabt kamp. Det var tabt i Danmark. Vi må lære at leve med den, og det er det, vi gør. Vi behandler, vi holder varroatrykket nede, altså vi slår miderne ihjel i så stor stil, som vi nu kan komme afsted med. Og der har været helt fra starten af, da man holdt op med at slå bifamilierne ihjel, så har der været en strategi i 3 punkter. 1. Om foråret, så sætter vi dronetavler til, og så skærer vi droneyngel fra, fordi varroamiden foretrak at gå på droneyngel og formere sig. Der kunne den nå at få flere børn. Strategien var sådan set god nok. Når så vi havde høstet honning i august måned gerne, så gav vi en myresyrebehandling. En temmelig hård behandling for bifamilien. Og mange gange så risikerede man også, at den dronning, man havde, tog skade og ikke rigtig kunne fortsætte. Men når man så gjorde det, inden man skiftede dronninger, så kunne man jo bare skifte dronning bagefter. Men hvis det er hårdt ved dronningen, må så ikke også det er hårdt for de andre bier. Det tror jeg. Det er også lidt besværligt. Og så har vi jo oxalsyren, som vi bare opløser i sukkervand og drypper ned over bierne, når de sidder i vinterklyngen. Det vil sige, det er i december, måske først i januar, at vi gør det. Den er super effektiv, relativt skånsom over for bierne. Dronningen tager ikke skade. Varroamiderne kan ikke overleve. Det her beskrevne, det er jo den officielle varroabehandlingsmetode i Danmark, som består af den her 3-trins raket. Jeg har haft bier hele vejen igennem, også dengang vi fik varroamider. Jeg overvejede dengang, om jeg skulle holde op som biavler, fordi det var dog alt for besværligt, alt det her, man skulle igennem. Og kunne det overhovedet betale sig? Hvor svært var det? Hvor lang tid tog det? Alle de der overvejelser, dem har jeg jo været igennem. Og jeg har brugt at skære droneyngel fra. Det har jeg måske gjort 2-3 år. Jeg har også myresyrebehandlet mine bier. Det har jeg gjort 1 år. Resten af tiden, der har jeg nøjedes med at oxalsyrebehandle dem. Og jeg havde en tanke til at begynde med, fordi det der med oxalsyrebehandling, det er frygtelig simpelt. At hvis jeg bare gjorde det, og så måtte de måske give lidt mindre honning, så var det okay. Så måtte varroamiderne være skyld i, at jeg mistede resten. Men det sjove er, at jeg har faktisk ikke mistet honning på det. Jeg har også den taktik nu i min biavl, at jeg jo giver mine bier kunsttavler altid. Så de får aldrig det, vi kalder jomfrutavler, altså tavler, der er bygget ud. De får kunsttavler, de skal lave noget arbejde, de skal svede. Jeg ved ikke, om varroamiden synes, det er særlig sjovt. Jeg ved ikke, hvorfor. Men i hvert fald, mine bier, de producerer honning bedre, end de har gjort tidligere. Det kan også være de dronninger, jeg køber hos de gode dronningavlere. Jeg ved det ikke. Men det fungerer. Jeg oxalsyrebehandler. Og i mange år, så har jeg egentlig kun oxalsyrebehandlet i december måned. Jeg har kunne finde på at give en enkelt familie oxalsyre i oktober, hvis den var meget plaget af varroamider. Men det er ikke det, vi skal i gang med nu. Som I har set, så har vi lavet nogle plader, nogle klude med oxalsyre på, sammen med noget glycerin, det er opløst og suget op i de her klude. Og strategien er bare at lægge det på. Nu har jeg 2 familier stående her ved siden af hinanden. Det er 2 småfamilier. De er cirka lige store. De har fået indskudsbakke ind, så jeg kan se, hvor mange varroamider der falder ned.
Så nu er tanken egentlig lige at tage de 2 bakker ud, så kan vi sammenligne. Den derovre, den har ikke fået oxalsyre endnu. Det har den her. Så den der bakke derovre, burde der være færre varroamider i end den her, hvis oxalsyrebrikkerne de virker. De har ligget i den her bifamilie i cirka 20 dage nu. Og strategien, den er egentlig, at de skal ligge der i op mod 70 dage, så der er jo et stykke vej til enden endnu. Men jeg formoder jo, at effekten den kommer gradvist. Så jeg formoder, at vi nu vil kunne se, om der er faldet flere døde varroamider ned i den her familie end i den anden. Og det skal vi kigge efter, så jeg tager lige bakkerne ud fra begge familier, og så sammenligner vi. Den her bakke, det er fra den familie, der ikke har fået nogen behandling. Og når jeg kigger, så er der jo noget smulder. Men jeg kigger, fordi jeg vil jo et eller andet sted gerne se, om jeg kan finde nogle varroamider. Der er mange små, diffuse, sorte pletter. Der er altså ikke noget, der har den der ovale facon, som varroamiderne har. Så i den her, der må jeg bare konstatere, at der er ikke noget varroanedfald. Den her bakke, den er så fra den familie, som har oxalsyrebrikkerne liggende. Og der kigger vi så også grundigt og ser, om vi kan finde varroamider. Der er en varroamide. Her ser I så den eneste varroamide, som vi har fundet i nedfaldet. Det er så heldigvis fra den familie, der er blevet behandlet. Det er da sådan lidt positivt. Men jeg havde nok håbet på, at der havde været lidt mere nedfald. Jeg er selvfølgelig begejstret, hvis det er, at mine bier ikke har varroamider. Altså, det er jo dejligt. Men det er lidt usandsynligt. Det er måske fordi, det er småfamilier. Det vil sige, de er jo blevet etableret, og de har haft en yngelfri periode. Og det er noget, som varroamiden meget dårligt tåler. Fordi de skal hele tiden sidde inde i yngelceller for at formere sig. Så når jeg laver småfamilier med forseglet yngel, så kan der godt løbe nogle varroamider ud af den forseglede yngel fra de familier, jeg har taget ynglen fra. Men der går jo nogle uger før den nye dronning, hun er i æglægning, og inden der er nye celler, de kan løbe ind i. Så måske er de simpelthen bare døde af alderdom eller mangel på at kunne formere sig i den periode. Og så har de her småfamilier været rimelig rene for varroamider. Det er i hvert fald det indtryk, de har lige nu. Så selv den, der ikke er behandlet, og den, der er behandlet, der er nærmest ikke konstateret varroamider. Vi har fundet én. Og det er jo dejligt, at vi kan have så lidt. Sådan. Jeg har lige lagt indskudsbakkerne ind under bifamilierne igen. Det vil sige, at vi kan jo så tage dem ud igen om nogle uger og tjekke, om vi får mere nedfald. Men lige nu så vil vi ned i familien og se, hvordan de har taget imod de her brikker med oxalsyren i, som vi har lagt på. Bider de i dem? Går de på dem? Eller ligger de der egentlig bare? Det skal vi lige finde ud af. Så derfor går vi ned og kigger. Og set her ovenfra, så bygger de i hvert fald propolis rundt i kanten. Så det er jo ikke fordi, de ikke gør noget med dem. Det brune, man ser her, det er propolis, de forsegler dem med. Og det kan selvfølgelig godt være, at det er fordi, de ikke ønsker den der oxalsyre i familien. Det ved jeg ikke. Men vi åbner og kigger. De har ikke gnavet i dem, som jeg måske havde forventet. Men de undgår dem heller ikke. Så må ikke det virker. Når vi nu lige kigger, og vi har konstateret, at der ikke rigtig er nogen varroamider i de her familier, så kunne vi jo gøre en anden indsats for lige at tjekke af. Fordi det er jo en ny metode med at lægge de her klude ovenpå på rammerne. Så for at tjekke, at metoden den faktisk fungerer, så kunne vi jo, når de har ligget der i de der 70 dage, de skal, så kunne jeg lave en oxalsyredrypning. Fordi den ved jeg tager livet af varroamiderne. Det er 100%. Så hvis jeg gør det og tæller, om der så falder mange midler ned, så må jeg jo så konstatere, at den her metode måske ikke virker. Eller hvis der ingen midler falder ned ved en oxalsyredrypning, så har det her gjort det skulle. Det prøver vi senere. Lige nu, så må vi bare sige, forsøget kører videre. Bierne de får lov til at have oxalsyrepladerne liggende.
Og så tager vi den derfra ved en senere lejlighed. Og så håber jeg, I har held med det, I render og laver med jeres bier. Og så ses vi inden så længe. Og I kan altid holde jer opdateret, både her på YouTube og på vores Instagram. Johns Bieravl, der mødes vi.